4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3. Som den der hånd, ja. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1. Nu kommer jeg til at sige noget, som måske folk pisser jer af, men hvis vi kan få den til at sige 8, 1. Jeg ved godt, det bliver svært, men 8, 1. Ja, den stoppede. Ja. Der! Ja, eller på der. Okay. Det her er den sværeste. 2, 3, 4. Ja. Den der med at dreje den.